Få Wars. Få vender tilbage. I et folketing langt herfra regerede det sociale imperium, ledt af kejser Stavning. De stod for alt ondt som sociale ydelser, høje skatter og kollektiv. Men heldigvis var der et lys i mørket. Anders Fogh Walker. Anders stod for alt, der var godt. Liberalisme, frihed, lykke. I mange år havde Fogh Walker kæmpet mod socialimperiet, og med sine venner havde de ledt et oprør mod socialimperiet. Lars Tog, Pia Solo og Bertel Bakker har nu kæmpet i flere år for at stoppe Darth Nyrup for hans hjernevaskning af folket. Men nu truer socialimperiet med at bruge den sociale dødsreform til at ødelægge dem og hele galaksen. Anders, Lars, Pia og Bertel er nu de eneste, der kan redde galaksen og genopbygge den igen. Den sociale dødsreform. Nu truer socialimperiet igen. De vil bygge den sociale dødsreform. Den sociale dødsreform er et symbol på alle de ting, som Anders Fogh Walker kæmper imod. Socialreformen vil nedlægge slavesindet over befolkningen. Slavesindet handler om, at folk ikke vil sætte deres egen sikkerhed på spil for retfærdigheden. De er lammet. De vil ikke miste deres ting, men deres herre kan tage det fra dem. Dette er den sociale dødsreforms skyld. Darth Nyrup har sammen med socialimperiet vokset så stort og stærkt og sidder nu på folket. De tager folkets frihed og penge med høje skatter. De har deres penge og deres frihed, men Anders Fogh Walker vil redde dem. Anders Fogh Walker vil have en lille styring og mere frihed. Anders Fogh Walker til angreb. Anders Fogh Walker og hans hjælpere vil stoppe socialimperiet. De vil ødelægge den sociale dødsreform en gang for alle. De ville snige sig ind i Folketinget og stoppe Darth Nyrup. De vidste endnu ikke, hvordan de skulle komme forbi de farlige socialtropper. Bertel Bakker havde en plan. Han angreb socialtropperne. Han stormede ind, brølende med armene over hovedet. Socialtropperne blev meget forskrækket og vidste ikke, hvad de skulle gøre. Han rev midt over med sine arme og sin vrede over, at hans privatliv var blevet infiltreret af socialimperiet. De andre udnyttede muligheden til at komme ind i Folketinget. Nu skulle de bare finde og stoppe Darth Nyrup. Men pludselig fik Pia Solo nys om, at der var fremmede livsformer på vejen i galaksen. Hun var nødt til at stoppe dem. Nu var der kun Anders og L2 tilbage, men Darth Nyrup havde lagt en fælde. Lige da de gik rundt om et hjørne, var der fri bar. L2 kunne ikke modstå, og der var intet Anders kunne gøre. Nu var Anders Fogh Walker alene. Må liberalismen være med dig. Anders var alene, men ikke fortabt. Han var blevet trænet i liberalismen af selveste Yoda Lock. Yoda Lock var den stærkeste liberalist, der nogensinde havde eksisteret, og han havde trænet Anders godt. Anders tog sin hemmelige skriftrulle frem, der var inspireret af Yoda Lock, og forberedte sig på mødet med Darth Nyrup. I skriftrullen havde Anders nedskrevet alle sine drømme og håb. Med dem ville han stoppe Darth Nyrup. Anders åbnede døren til Folketingssalen og trådte ind. Pludselig stod Darth Nyrup foran ham. Darth Nyrup rev skriftrullen fra Anders Fogh Walker og rev det i stykker. Anders skulle intet stille op. Så prøvede han at bruge socialismen mod Anders. Løfter om tryghed, glæde og fællesskab ramte ind over Anders. Men det ville give høje skatter, slavesind og mindre frihed. Dette vidste Anders, så Anders stod imod. Han ville have værdier i hverdagen. Han ville have frihed, fri handel og personlig ansvar. Hvert menneske skulle klare sig selv og gøre det, de selv ville. Men Darth Nyrups kraft var stor, og Anders Fogh Walker måtte finde noget stærkere frem. Han måtte bevise, at liberalismen var stærkest, så Darth Nyrup ikke kunne stå imod. For Anders var der intet vigtigere end frihed. For ham var frihed det vigtigste i verden, og han ville beskytte den. Man skulle have lov til at bruge sine penge og ikke betale så meget i skat. Man skulle have ansvar for sig selv. Personlig ansvar. Det var ikke andres problem at tage sig af dig. Derfor skulle det heller ikke være dit problem at tage sig af dem. Men Darth Nyrup ville have, at man betalte i skat, og derfor tog sig andre. Men det ville fostre falsk tryghed. Med falsk tryghed kommer dovenskab. Med dovenskab kommer slavesindet. Anders ville stoppe det. Han skulle få Darth Nyrup til at indse, at det var dårligt for mennesket. Han kom med mange eksempler.
En forsker og en skuespiller var ikke tilfredse med pengene, de fik af imperiet, men de turde ikke at gøre noget, for de kunne selv blive ramt, og derfor var de lammede. Nyrup var forvirret. Han kunne ikke forstå disse eksempler og idéer. Derfor kunne han intet stille op, da Anders slog igen med liberalismen. Frihed, frit marked og demokrati ramte Nyrup hårdt. Han kunne intet stille op over for Anders. Anders brugte det sidste af sine kræfter og sendte Nyrup ud over kanten af Folketinget. En ny start. Anders Fogh Walker havde vundet. Nu kunne han genopbygge samfundet, som han ville have det. Mere frihed. Hans venner var der til at hjælpe ham. Det var dog ikke helt slut. Socialismen lå stadig og lurede i afkrogene.